Noget af det, som vi får flest spørgsmål, og som forvirrer mange, det er emissioner, eller også nogle gange de mest forvirrende er alt det, der hedder foretegningsemissioner, hvor de eksisterende aktionærer får nogle rettigheder til at deltage i den her emission. Så jeg prøver at lave den her video, der ligesom prøver at eksemplificere via NKT, hvad det er, man kan gøre, hvornår man kan handle hvad, og hvad de forskellige ting er. Det her, det er ikke nogen anbefaling om køb, salg eller noget som helst. Simpelthen prøve at forklare det her begreb, en foretegningsemission, eller sådan overordnet, så jeg starter også lige med at forklare, hvad emissioner er. Jamen lad os begynde med det, Michael. Tak. Lad os få defineret, hvad de forskellige typer emissioner er, men også hvad en tegningsrettighed er. Altså, lad os starte med en rettet emission. Det er jo den, der er nemmest, fordi der skal du ikke gøre noget som helst som privat aktionær. Det er simpelthen bare en emission, hvor virksomheden går ud og udbyder nogle nye aktier. Det gør de som oftest ved at lave det, der hedder en bookbuilding. Altså, du ved, man går ud til større aktionærer og spørger, hvilken pris vi gerne betaler. Som regel med en meget, meget lille rabat. Der er regler for, hvor store rabatter man må give. De er ikke sådan skåret i sten. Fordi nu henter man jo ny kapital. Hvis man skal give kæmpe rabatter, så skal man ud og spørge de eksisterende aktionærer først. Så går man simpelthen ud og bygger en bog op, og så bliver aktien handlet. Du har sikkert senest oplevet det i Bavarian, hvor de bare gik ud, og så om morgenen får man besked på, hvad de nye aktier handlet til med hvilken rabat, og så er kapitalførselen sådan set gennemført. Og det, derfor skal du ikke ud og agere. Derimod det hedder en foretegningsemission. Der skal de eksisterende aktionærer spørges først. Og hvorfor bruger man en foretegningsemission? Det er ofte, når man går ud og giver en større rabat på at købe nye aktier. På den måde, så sikrer man sig jo, at hvis alle de eksisterende aktionærer nøjagtigt tegner, hvad de skal, jamen, så er der ikke nogen, der er blevet udvandet. Altså det der med, at man har mistet noget indtjening ved, at der er blevet givet en stor rabat. Og det betyder så, at ja, du er blevet tilbudt at fordele den her rabat. Det sker der ved, at man simpelthen får en tegningsret, og vi kommer ind på det lidt senere. Og en tegningsret, det er simpelthen bare, det er en warrant, sådan rent definitorisk, men det er et finansielt instrument, der giver dig retten til at tegne til den her nye kurs, oftest det, der kaldes rabatkursen på en ny aktie. Det er et værdipapir, der kan handles inden for visse givende perioder, vi kommer lidt nærmere ind på de her ting. Så det er simpelthen et finansielt instrument, som aktien splitter ud i to dele, og det er det, der er en tegningsret. Man vil oftest efter nogle få dage, så vil man kunne se, at man har to ting liggende i sit depot, hvis man har egen aktie. Simpelthen den eksisterende aktie, den gamle aktie, og en tegningsret. Altså en aktie og en tegningsret. Så kan man se begge dele. Så det er det. Det er ikke, der er ikke noget svært i det her, eller det er svært at forstå, men det er simpelthen bare et finansielt papir, man nu har fået ind. Og den skal jo have en værdi, fordi man har fået lov til at tegne til en rabat. Og hvis den rabat er interessant, jamen så får det her nye ret, som man jo har til at gøre noget, selvfølgelig også i en eller anden form for værdi. Så det er simpelthen de her definitioner, som oftest, som man bør kende i hvert fald, når man snakker emissioner. Når virksomheder så laver sådan en emission her, jamen så kommer de ud med en fondsmeddelelse, hvor der er nogle vigtige ting, eller nogle ting, man som minimum bør vide som investor. Hvad vil du lægge vægt på, når du læser sådan en fondsmeddelelse her? Ja, altså du ved, før sådan en selskabet sender ud en forbindelse, nu vil de have ny kapital. Hvis det er en foretegningsemission, så skal vi jo som aktionærer lige pludselig læse. Også hvis man ønsker at være ny aktionær, kan man også gå ind og læse, det kommer vi lidt ind på. Men det aller væsentligt, det er det her tegningskursen per ny aktie. Det er simpelthen, hvad skal man betale for den nye aktie, når man har tegningsretter? Så du ved, det er rabatkursen. Det er det. Den her kurs, det er ikke en aktie, man som sådan kan gå ud og bare tegne for de her 255. For i NKT's tilfælde var det 255. Det kræver også, at man har nogle tegningsretter. Men har man de tegningsretter, jamen så er det det, man skal betale for den her. Så det er den første information, man ligesom skal pille ud af en meget, meget lang fondsmeddelelse. Der er mange andre ting, man kan dykke meget dybt ned i det, men nu holder vi os lige til de helt overordnede ting. Det næste, det der hedder ratioen. Og det er nok her, det bliver aller sværest for folk. Det første, det er, at de meddeler. Man ejer en NKT-aktie. Hvor mange tegningsretter får man på den? Det er den første del af en ratio. Det vil sige, at i NKT's tilfælde her, ejer man en NKT-aktie, så får man også en tegningsret. Og så tænker folk nok, jamen, så giver det mig ret til at tegne en ny aktie. Nej, fordi man skal lige ned. Det er det nogle gange, men i NKT's tilfælde, så kommer der også det, der hedder en ratio. Og det er, at det hedder 4 til 1. Det vil sige, at man skal bruge 4 tegningsretter for at få lov til at tegne en ny aktie.
Og det var også det, som vi ligesom så på forrige side, ikke? Du har 12 eksisterende aktier, du får 12 nye tegningsretter, de giver dig sådan set ret til at tegne 3 nye aktier til 2,55. Og hvis du gør alt det her uden at købe og sælge nogle ting i mellemtiden, jamen så ejer man 15 aktier derefter. Og det, man har betalt for at eje de her 15 aktier, som eksisterende aktier, er sådan set 3 gange de her 2,55 for nu at eje 15 aktier. Så det er den næste, der skal. Så den sidste punkt, som jo er rigtig, rigtig vigtig at ligesom holde øje med, der er en masse datoer, dem kommer vi lidt ind på lidt senere, men hold lige øje her, det er, hvornår splitter aktien i en aktie, der bare fortsætter, en NKT-aktie, og hvornår splitter den i tegningsretten. Altså, hvornår sker der det, at i dit depot, og du kan ikke nødvendigvis se det i dit depot på dagen, desværre, der er nogle valørdage, men officielt, når fondsbørsen lukker den 9. juni om aftenen, indtil den dato, hvis du købte en NKT-aktie, så fik du også en tegningsret. Efter den dato, der ejer du ikke nogen tegningsret. Så det er den aller væsentligste dato, ligesom at blive bekendt med. Vi prøver at symbolisere det her. Lukning den 9. juni. Indtil da, du ejer en NKT-aktie. Den, du ved, at de skal ud af en kapital. Derefter den dag, så ejer du en aktie og en tegningsret. Har du solgt din aktie derefter, så beholder du din tegningsretter. Sælger du din aktie før den 9. juni, så får du ikke nogen tegningsretter af gode grunde. Men efter lukningen den 9. juni, så splitter den ud i to, en aktie og en tegningsret. Og derefter, så har vi nemlig skrevet her, jamen, hvad kan man gøre med aktien? Man køber selv den. Det kan man altid gøre i den her tidsperiode. Efter det her tidspunkt, så har du fået din tegningsret og med de tilhørende rettigheder. Tegningsretten, jamen, den kan du så købe og sælge. Fordi det er et finansielt instrument. Nu er det blevet et værdipapir i sig selv. Ikke en aktie, men en ret til at gøre noget. Også det, der hedder et finansielt instrument. Og det kan du fra den 12. til den 23. juni i det her tilfælde i NKT, som er eksemplificeret. Hvis du ikke er interesseret i det, men egentlig bare gerne vil have den situation der, at du gik fra de 12 aktier til de 15 aktier, jamen så kan du udnytte den her tegningsret. Og med udnytning, der går man simpelthen ind i sit handelssystem og siger, jeg vil gerne have de her nye aktier, og i det her tilfælde, jamen i eksemplet, ikke, jamen, så har man fået 12 tegningsretter, man har ret til at tegne 3 nye aktier, så går man simpelthen ind og bestiller de her 3 nye aktier, og sørger for, at der står penge på kontoen, når det her det er sket. Det kan man gøre i den her periode. Grunden til, at der er lidt forskel imellem det her, det er, at der er jo nogle valørdage ting, ikke? Altså hvis man skal købe og sælge, så skal man også lige eje den her tegningsret, du ved, i udnyttelsesperioden, ikke? Og derfor er der lidt forskel mellem, at man bare kan købe og sælge og udnytte det. Og det er vigtige datoer at holde sig for øje, og nu kommer det værste, det er, at der er banker, der kan have andre datoer, og derfor må man simpelthen bare holde sig. Har man nogle handelsplatforme som Nordnet eller Saxo, så er det ofte de her datoer, de passer nogenlunde, for det er et elektronisk registrering, og det bliver lynhurtigt registreret. Andre banker, jamen, der faxer man stadigvæk de her ordre ind, ikke? Altså, du ved, og skal underskrive på et stykke papir. Desværre, sådan er det. Det kan gå anderledes. Og der kan virkelig være en masse valørdage, sådan at de her datoer, de bliver skubbet ganske kraftigt. Altså, du ved, hvis man nu tænker, at jeg har ikke haft en NKT-aktie, jeg kan ikke købe den på fondsbørsen. Det kan jeg gøre med to klik på mit system, fordi nu er der ingen forskel. Nu er den splittet ud, der er ikke nogen tilhørende tegningsretter og ting, der er sket. Så det kan man altid gøre super simpelt. Hvis man vil købe en tegningsret, du ved, købe en tegningsret i markedet, du ved, fordi at jeg vil godt ud og udnytte den, og have nogle NKT-aktier, jamen så skal man virkelig holde de her datoer for øje. Man kan købe og sælge dem. Hvis man ejer nogle tegningsretter, vil sige, jeg skal ikke have flere NKT-aktier, jeg har det fint, jeg har det fint med de eksisterende aktionærer, jamen så sælger man simpelthen bare. Så er der en anden en, der kan udnytte de her tegningsretter. Man kan købe nogle af de her tegningsretter. Det er her, man skal passe på med de her datoer. Fordi at alting skal jo være sådan, at bankerne i deres systemer ved, at jeg har nu den tegningsret, og jeg dermed har ret til at udnytte dem. Så pas meget på med det, med netop de her datoer. Så kommer vi til den 5. juli, og så samles alle de her ting igen i den samme eksisterende fondskode. Nu er der ingen forskel. Der er ingen forskel mellem, om du har købt aktien, solgt aktien i den her periode, om du har en tegningsret og udnyttet dem. Nu er du består de her NKT-aktier bare som det er. Det er den 5. juli, der slår man alt ting sammen. Det kan tage lidt længere tid i dit depot, desværre, før det fremgår der. Og så er det bare en NKT-aktie. Lidt flere NKT-aktier, fordi de har udstedt nogle nye aktier.
Så det er de her datoer og de her muligheder, man har. Så det er det, man skal holde sig øje, det er den her lukning den 9. juni. Ikke? Fordi der er det en eksisterende aktie med nogle rettigheder, der handler her. Derefter, jamen, så kan man gøre frit, hvad man vil med aktien. Nu har den ikke nogen rettigheder til. Og tegningsretterne er vigtige at lære de her datoer, fordi at det her, man kan handle dem, man kan købe og sælge dem, og man kan udnytte dem. Men mit råd er, lad være med at gå for tæt på de her tidsgrænser, hvis man har besluttet sig for, hvad man vil, fordi der kan være relativt lange valører der i visse banker, som ikke kører fuldt elektroniske handelssystemer. Tak. Det, jeg tror, forvirrer mange private investorer, det er, når tegningsrettighederne plus købspris for en aktie med tegningsretter ikke stemmer overens med prisen på den aktie, der fortsat handles på fondsbørsen. Hvordan agerer man i forhold til det? Eller jamen altså, det agerer man til. Altså, det er grunden til, at vi nævner det her, det er jo, at mange tror, at de har misforstået det, men det behøver ikke at være tilfældet. Altså, du ved, der er forskelle, vi kommer lidt ind på det i vores Q&A-session til sidst. Og nu har jeg prøvet at tage en NKT-aktie her. Den 11. juni, sorry, der skulle have stået den 9. juni deroppe, der handler aktien. Det er bare en NKT-aktie, men vi ved, at de skulle have en kapital, så der handler man stadigvæk sådan, at køber man her, så får man de her tegningsretter. Så den 12. juni på åbning, der splitter aktien. Og der splitter den ud. Moderaktien falder til kurs 400, men du får til gengæld også tegningsretter til kurs 37. Så hvis du ligesom skal købe aktien, så kan du købe aktien for 400, eller du kan tage fire tegningsretter gange 37, plus de 255, du skal ligge for at udnytte de her tegningsretter. Så det er 403. Bør det her kunne ske? Nej, altså i et perfekt marked, så skulle kurserne jo rette sig til. Og nu er det taget på et øjebliksbillede, men det har noget med likviditet at gøre. Faktisk, hvis vi ser den 21. juni, prøver det at trække 14-24, der passer tingene ikke. Tegningsret koster 39, du skal bruge 4 af dem, og så skal du lægge 255. Det giver 411. Hvis du købte aktien i aktiemarkedet, så koster den 411. Det er jo det her bytteforhold, som du ved, i NKT, fordi det er en stor aktie, det passer nogenlunde. Folk sidder og vil trade, sørge for, at de her ting passer. I mindre aktier, så kan der være enorme forskelle her. Men hvis man lige stiller det op for sig selv, så kan man hele tiden finde ud af, hvad er det egentlig, vi skal gøre. Er det bedst for mig at købe nogle tegningsretter, plus prisen for at udnytte de her tegningsretter, eller skal jeg bare købe aktien, den eksisterende aktie? Det kan man sådan sidde og regne på, og der kan være ret store forskelle, som ofte så handler den eksisterende aktie over. Du ved, den er dyrere end det at gøre det. Et, der er en masse bøvl med at gøre det her. To, der er nogle begrænsninger på, hvem der kan have en tegningsret, der kommer vi ind på lidt senere. Og tre, ja, der er jo nok den her, du ved, hvor folk ikke rigtig forstår de her bytteforhold i visse aktier. Og så er der det, som vi også kommer ind på, det er, at en tegningsret har kun en værdi, for den kan kun tegne en ny aktie. Skulle der ske det, og det sker meget, meget sjældent, at selskabet går ud og trækker og siger, jamen vi foretager ikke den her emission, og det vil der altid stå i fondsbødemeddelelsen, at det er en mulighed, hvis man ikke er tilfreds, eller du ved, at man ikke kan få samlet nok investorer til, det er interessant at lave den her kapitaludvidelse, så går tegningsretten i nul. Det vil sige, at man har spekuleret i at købe nogle tegningsretter til en eller anden værdi for at få en billig aktie, men det er et finansielt instrument, der faktisk kan tabe sin værdi. Og derfor skal den jo handles som regel med en rabat. I NKT's tilfælde her er der ikke nogen, der tillægger, man stort set ikke nogen sandsynlighed for, at emissionen ikke bliver sådan noget, derfor kan de handle tæt. Så det skal man bare lige være opmærksom på, at tegningsretten jo, hvis i tilfælde af emissionen ikke gennemføres, og man trækker tilbuddet, jamen så er det en ret, man har købt for at kunne tegne de her nye aktier. Og det skal man lige pludselig ikke. Så går den bare i nul. Og derfor er det jo meget mere spekulativt at sidde og handle, du ved, tegningsretter plus den her kurs her. Og derfor er der ofte det, at der er en rabat ved at gøre det. Og det skal ikke forvirre folk. I har forstået det. Det er ikke, det man ikke kan forstå, det er, at der kan være så stor prisforskel mellem det her, men det er en af forklaringerne på det her. Men det er simpelthen at sætte sig ned på et stykke papir og lige at skrive det op, så kan man sidde og følge kursen på, du vil sige, den eksisterende aktie, som handler derude. Man kan følge kursen på tegningsretterne, det kan man ind i alle handelssystemer, man kan også gøre det i stort set alle steder. Det hedder som regel en TR, så NKT lige nu
er der to kursgrafer på. Den ene, det hedder NKT-aktien, og den anden, det hedder NKT-TR-tegningsret-kursen. Og det er to papirer hver for sig, der ligger og handler i systemet. Og det kan man så lige prøve at sidde og beregne lidt på, hvad er det billigste egentlig for mig at gøre. Men forstå, at der skal som regel være en rabat på at bruge tegningsretter plus den ret, eller det man så betaler for at udnytte de her tegningsretter til at få en ny NKT-aktie og eller i forhold til den anden, fordi der er en risiko ved at købe tegningsretter, nemlig at hvis selskabet trækker sin emission, ja, så bliver de værdiløse. Så kommer vi til den næste del, og det er jo nogle af de spørgsmål, vi ofte får, når en virksomhed laver en fortegningsemission. Og det første spørgsmål, det lyder på, at der er nogle private investorer, der ikke får lov til at købe de her tegningsretter. Hvad er det som oftest, der går galt, når man som private investor prøver at købe de her tegningsrettigheder? Jamen det er oftest nok, at det er en pensionskonti, som man har prøvet at gøre det på. Altså du ved, man foretager sine egne investeringer via sine egne pensionsmidler. Og det er, fordi det er et finansielt instrument, og det må man ikke købe på sin pensionskonto. Man må gerne sælge sin tegningsret, hvis man ejer det inde i en pensionskonto. Man må også gerne tegne og bruge sin tegningsret, men man må ikke handle det, fordi at der er forbud imod at handle finansielle instrumenter på ens pensionskonto. Og det er faktisk ofte det, der sker. Så er det på ens pension, aktien har, at man har sin aktie, tegningsretterne, ingen problem, man må også udnytte dem, man må også gerne sælge dem. Man må ikke købe nye, altså gå ud og sige, jeg har ikke nogen, nu har jeg nogle pensionsmidler, jeg har lyst til at købe tegningsretter, fordi det ser ud som om til at være et rigtig godt tilbud på, og en meget bedre mulighed for at tegne en kursere aktie, når jeg er egentlig interesseret i det, men det må man simpelthen ikke, og det er oftest det, der går galt, det er, når vi, det er at folk ikke kender den her regel omkring pensionskonti. Jamen, altså, kan man tegne yderligere aktier, uden at man har tegningsrettigheder? Og hvis man kan det, hvorfor giver det så mening at have de her tegningsrettigheder, eller agere på dem? Jamen, det kan man rent faktisk. Og det er nok det, der forvirrer rigtig, rigtig mange. Fordi hvis man kommer ind i et handelssystem, eller på de her ting, som ens bank sender ud til en og siger, vil man gerne tegne? Og jeg er ked af at sige det, det er super kompliceret, de her Fraxa, det er lidt nemmere end i nogle af handelsplatformene. Jeg forstår ikke, der er ikke nogen, der laver det firma, der samler det her og sørger for at trække informationerne og gøre det her nemt, men der er i hvert fald en idé til nogen derude. Så får man sådan set tilbud at sige, du har så og så mange tegningsretter, det vil sige, du har ret til at tegne så mange nye aktier. Du skriver antallet ind der. Nedenunder den, der er der en mulighed for at sige, i tilfælde af, at andre investorer ikke gør det her, så vil jeg gerne købe den her nye rabataktie til NKT's tilhælde for 255, uden at have nogle tegningsretter. Og det der er, det er, at hvis du har tegningsretter, så er du sikker på, at du får det antal aktier. Har du ikke nogen, jamen så kræver det jo, at der ikke er fuldt tegnet. Det vil sige, at alle, der har de her tegningsretter, har sørget for at få det gjort. Og i NKT's tilfælde, der tror jeg, chancen er det, der hedder lige 0. I mindre aktier, der kan der faktisk godt være det, at der er mange af de her tegningsretter, ligger hos folk, som faktisk aldrig opdager det. Det kan være, at der er nogle store investorer, som faktisk ikke følger med i det her, men heller ikke går ud og sælger deres tegningsretter. Og derfor kan man faktisk ofte se det her. Hvis man oplever det, så er det som regel det, der er sket, det er, at en tegningsret har startet med at have en værdi og faktisk gået mod 0, eller kursen er kommet ned nu. Men i de her tilfælde, ja, man kan faktisk gøre det. Giver det mening at have det? Ja, for du er garanteret som tegningsretindehaver. Det andet, det er et forsøg, hvor der ikke er nogen, der tegner. Du er ikke garanteret noget som helst. Selskabet kan selv fordele de her aktier mellem investorerne under visse givende forudsætninger. Så du kan ikke være sikker på, at du får det. Men ja, i tilfælde af, kan det faktisk, du ved, virkelig et åndssvagt, at man har købt nogle tegningsretter til 37 kroner her i NKT's tilfælde. Og så skal man bruge tre af dem, og så er der en, der ikke gør det her, og så skriver han, jeg vil godt købe nogle nye NKT-aktier, ikke? Og så får han det til 255 ud af de her tegningsretter. Det kommer ikke til at ske i NKT, men det kan ske i andre aktier. Men ja, det giver mening, fordi at du er garanteret som tegningsretindehaver, det er du absolut ikke, hvis du prøver på, eller hvis du beder om aktier uden at have en tegningsret. Vi ser ofte i mindre selskaber, at tegningerne er garanteret. Hvad indebærer det helt præcis? Jamen det er simpelthen, man oplyser om, hvor meget der på forhånd allerede er tegnet. Og
Det kan foregå via to ting, at der er nogen, der har været inde og sige på forhånd, jeg ønsker egentlig at tegne så mange aktier, dem kalder man fortegner. Så kan det også være det, der hedder garanter. Det er simpelthen en professionel, der går ud og garanterer et vist beløb. Det får de nogle penge for af selskabet. Så de her samlede af de her to ting, det er, hvor meget der på forhånd allerede er garanteret. De her garanter, de kommer kun i spil i tilfælde af, at dig og mig, som har de her tegningsretter, ikke udnytter dem, eller ønsker at tegne flere aktier, end vi har tegningsretter til. Så går de ind og køber de her nye aktier. De står bag ved alle andre. Det er ikke nogen, der skubber sig ind foran her, eller noget som helst. Det er udelukket i det tilfælde af, at der faktisk ikke er nogen, der ønsker at bruge deres tegningsretter, eller alt for mange, der gør det her. Så står de her garanter bagved. Det tager de så betalt for. Og dermed finder man, derfor ved selskabet allerede fra den dag, I sender fondsbladet meddelelsen ud, at så mange aktier og så mange penge kommer der i pengekassen. Så det er garanter, og fortegner, det er simpelthen ledelse eller andre store aktionærer, som på forhånd går ud og siger, jeg tegner for min andel. Du ved, så der fortæller man markedet, hvor mange af de her, de kommer til at tage i den her. Men de samlede sum af de her to, det kan man læse i den der fondsmeddelelse ofte. Det er den garanterede sum, som selskabet kommer ud med i forbindelse med en kapitaludvidelse. Nogle gange, når vi taler om tegningsretter, så kommer begrebet teoretisk kurs op. Hvad indebærer det helt præcis i forhold til tegningsretter? Jamen, det er den måde, som man beregner på og siger, at det burde egentlig være åbning på tegningsretten, og det burde være den nye pris på den her aktie. Og det er en formel. Markedsværdien før skæringsdatoen plus antal nyudstedte aktier og gange tegningskursen, og det samlede er antal aktier efter bliver du divideret med. Så det er sådan en teoretisk formel. Pas på med den her. Det er bare sådan, det er lige noget. Mange tror, man sådan kan vide, hvordan tingene skal handle. De åbner som regel ikke på de her priser, men det er den måde, man splitter det på. Det er simpelthen sådan basalt set en formel, der siger, at du havde den præcis rigtige værdi, samlet markedsværdi for en KT, dagen før de splittede. Ikke? Nu skal du prøve at finde ud af, hvordan skal jeg fordele de her to ting. Og det er formel, man gør det på baggrund af. Det betyder slet ikke at være, at det er sådan, det begynder at handle. Men det er ind i handelssystemerne, så kan man jo opleve det der med, at man ejede en NKT-aktie, den handlede der godt nok dyre dagen i forvejen, alligevel står der plus ud foran på kursgraden. Det er jo fordi, at teoretisk beregnet, der skulle kursen have været det her og tegningsretten, så når man lægger de her ting sammen, jamen, så har man faktisk fået en gevinst på selve dagen for splittet. Så det er sådan det er en terminologi, som mange prøver at lave nogle kæmpe store beregninger på. Det skal man passe på med at gøre. Det er sådan en indikator for, hvad skal aktien åbne med, og hvad skal tegningsretten åbne med. Det er en rimelig indikator, men det behøver absolut ikke at være sådan. Du nævnte i starten, da vi definerede fortegningsemissioner, at der kan være indholdet en stor rabat. Ja. Og den rabat, hvorfor er det, vi så ikke ser, når vi så åbner, at aktien falder ned til rabatkursen? Jamen det er jo fordi, at rabatkursen er jo ikke nødvendigvis det rigtige værdi af selskabet, den samlede værdi efter selskabet, fordi der er jo nogle, du har jo skulle bruge nogle foretegningsretter, altså eller undskyld, nogle rettigheder til at få den her billige pris. Og de her ting samlet sammen, det er jo det, der er den samlede værdi af selskabet. Og som I selv kan se her i NKT's tilfælde, jamen så er vi jo slet ikke i nærheden, og kommer ikke i nærheden af det her, fordi vi tænker egentlig, at vi havde en rimelig god idé om, hvad aktien var værd før, og vi kendte til de her planer her. Hvorimod i mindre aktier, jamen der kan det jo ofte være det, at stille og roligt, så bliver alting ikke fuldt tegnet, tegningsretterne går mod nul, og så kan aktien have en ret tendens til at følge sig ned til rabatkursen. Det er også afgørende af, hvor stor en rabatkurs man går ud og giver. Der er en kæmpe stor rabatkurs, ikke? Så bliver tegningsretterne relativt værdifulde, ikke? Ud af den samlede kage af det her. Og så skal den eksisterende aktie jo ikke derned og handle. Men det er sådan, i visse tilfælde, så sker der ofte det, at du ved, når alting er samlet sammen, så kommer man til det på det i mindre aktier. I større aktier, så er det jo simpelthen, at værdien af selskabet er jo ikke afgjort af den her nye aktiekurs. Den er afgjort af den nye aktiekurs, plus at der er nogen, der skulle betale en del penge for at få retten til at tegne til den her. Eller at du har beholdt nogle værdier, fordi du havde de her tegningsretter, der dermed havde fået aktiekurs. Og dermed kan man ligesom sige, jamen, vi skal jo slet ikke derned og handle. Vi skal handle på den markedsværdi, som vi tror selskabet er. Hvis jeg som privatinvestor nu har nogle tegningsrettigheder, og er uopmærksom og ikke får dem udnyttet, hvad sker der så med dem?
Jamen, de er værdiløse, lige så vel som hvis de trækker emissionen. Du har den fordel, at de fleste banker faktisk, hvis du ikke opdager det, frasælger dine tegningsretter, sådan lige umiddelbart før det her det udløber. Men der kan jo være mange ved udgangen den dag, fordi at der er mange, der ikke har opdaget det her, og dermed kan det være en dag, hvor tegningskurser bliver presset relativt meget ned, ikke? Fordi der bliver smidt en masse tegningskurser i markedet af bankerne. Det er ikke alle banker, der gør det. Altid. Så man skal selv være opmærksom, men i tilfælde, man ikke er opmærksom, så er der mange af bankerne, som hvad nu det hedder, som frasælger det her. Det vil sige, de bliver som regel aldrig helt værdiløse, dine tegningsretter. Men det her, det er en ret til at købe en aktie i en bestemt periode til en bestemt kurs. Når det er over, så er den værdiløs. Udefra kan aktiemarkedet jo nogle gange virke lidt ulogisk, men så i forhold til det her med at købe og tegne, hvordan kan det være, at der samtidig er så stor forskel på det at købe og tegne versus selve aktiekursen på aktien? Jamen, jeg har prøvet at være lidt inde på dem lidt. Det er jo mere risikofyldt at gøre det her, fordi en tegningsret kan i tilfælde, at man trækker emission, så er der simpelthen likviditet. Altså, du ved, det er meget, meget nemmere at handle aktien, end det er at skal vente på tegningsretterne. En tredje faktor, det kan være, at der er mange, der ikke rigtig har forstået, at den aktie er splittet, og bare ser på en kursgraf, og den er faldet kraftigt osv., og ikke lige får beregnet det her radioforhold. Så der er mange forklaringer på det, men den aller væsentligste, det er, at når du ser det, så behøver det ikke at betyde, at du har regnet noget forkert. Der skal være en forskel, og det skal der jo være, fordi der er en lille, lille risiko for, at den her emission aldrig bliver til noget, og den tegningsret, men i så tilfælde går ud og køber for at få den her rabat. Og den samlede pris her, den skal være mindre, fordi at man kan jo rent faktisk stå med håret i postkassen, og de her tegningsretter, man har betalt noget for i håbet om at få den her rabat, de bare bliver værdiløse. Og dermed kan man ligesom sige, at jamen, så er det jo mere sikkert at købe aktien, end at købe tegningsretterne og tegne til den her rabatkurs. Og derfor skal der være en eller anden form for prisforskel. Store aktier skal den ikke være ret stor. I mindre aktier kan den faktisk være temmelig stor på grund af likviditet. Altså simpelthen, hvor lidt der bliver handlet i den eksisterende aktie, måske i forhold til tegningsretterne. Og du ved, at der vil være en vis... tingene bliver ikke lige så hurtigt handlet, sådan det passer præcis med hinanden. Så det behøver ikke at betyde noget. Det er ikke sandsynligvis ikke dig, der har regnet galt. Det kan sagtens være, at der er forskel mellem de her ting. Så runder vi af med det sidste spørgsmål, som lyder på, hvordan kan det være, at der er så stor forskel på at tegne de her tegningsrettigheder i forhold til den platform, man handler på? Jamen, jeg har jo svaret, det ved jeg ikke. Altså, du ved, det burde kunne gøres nemmere, men altså, det er der bare. Altså, de der sådan meget, du kan sige, online trading platform, der er det som ren elektronisk registrering, man får en besked i sin. Så går man ind, så siger man, at at der er en tegning i gang i en aktie, man har, så får man en melding på det på ens aktie. Man kan så måske som regel se, at der er ved at ske et eller andet. Så trykker man på den knap, der er der, og så går man op, og så skriver, hvor mange aktier vil man bruge på de her tegningsretter, som jo nu også står der. Vil man sælge dem? Vil man købe dem? Hvor mange vil man tegne? Ikke? Hvorimod er der andre steder, jamen der foregår det faktisk stadigvæk, du ved, hvor du skal sørge for at finde dit depotnummer, din bankkonto, hvor de her penge skal trækkes fra, så skal du ligesom faxe det ind, og grund til, at du skal faxe det, er jo sådan lidt en joke, men det er fordi, at det skal være underskrevet, fordi det er jo en købsbetingelse, du sætter ind. Og der er ikke nogen forklaring på det. Altså, der er bare alt efter, hvad bankerne ligesom har valgt at oprette systemer for at gøre det her nemt for deres aktionærer. Jamen tak Michael, og så til alle, der har set med. Husk, man kan diskutere inde på vores forum, inde på forum.mandaris.dk, og hvis man har nogle ekstra spørgsmål, jamen så skal vi være klar på at svare på dem derinde. Så tak igen, og god aften derude.